fordi de trækker dem sammen. De bliver bange. Men bare stå helt stille. Bare bliv ved med at stå stille, så bliver de der. Bare stå stille, skat. Så kommer tættere på. Ej, hvor er de søde. De har 7 unger, skat. Har du talt? Nej, hvor er de søde. Vil den gå, hvis jeg bare lige tog et skridt foran? Hvad siger du, skat? Vil den gå, hvis jeg bare lige tog et skridt foran? Det kan godt være, de bliver forskrækket, skat. Der skal ikke så meget til. Det er ligesom med en lille hund, ligesom Luna. Nogle gange så skal der bare, man løfter en hånd eller et eller andet. Nogle gange bliver de fanget, de der små dyr, skat. Ej, prøv at se, nogle fine farver de har, hvad skat? Wow. Du kan vise det i skålen, der. Bare lige tage. Ja, bare stille. Ja, stille og roligt. Ej, nu kan du se den tydeligt. Hvor er det fint. Ej, hvor har jeg bare lyst til at gå den og så bare lige snuppe en op i min hånd. Ja. Og så ligger. Undskyld. Prøv at se, de 3 hanænder, de svømmer derhen. Så tager jeg bare lige skridt ned. Bliver det bange? Åh, de søde. Okay, jeg har ondt i benet.